Topmøder, som det TV2-nyhederne præsenterer i aften helt præcis om små 3 kvarter, er en klassiker i politik. Hård debat, skænderier, der ofte leder tankerne hen på præsidentkampagnerne over i USA. Og her, som sidste optakt i denne her udsendelse til aftenens konfrontation mellem Helle Thorning-Schmidt og Lars Løkke Rasmussen, kigger vi nærmere på dagsformen hos de to statsministerkonkurrenter. Mathias Grytner lever at undervise i talens magt. Nå, lad os prøve at få kigget på det. I aftens tv-duel ser han 2 politikere på vej i hver sin retoriske retning. Helle Thorning mod en mere folkelig stil. Hun startede med at være Gucci-Helle og havde ryget om næsten at være for meget af det gode. Og nu arbejder hun i virkeligheden meget med sin lune, meget med sin folkelighed. Og det synes jeg lykkes for hende. Lars Løkke er ifølge Mathias Grytner på vej i den modsatte retning. Han kører en meget saglig og tung tone, og vi må endelig ikke tænke for meget på en hyggebamse, og vi må ikke tænke for meget på fadøl undervejs. Så jeg tror, han er på vej i den retning, men jeg er ikke sikker på, at det er en særlig klog retning for ham at tage. Og nu er der kun sådan godt og vel 39 minutter til topmødet mellem Helle Thorning-Schmidt og Lars Løkke Rasmussen